Er du klar til at køre? Okay, så lad os komme afsted. Nå, men vi skal have en ny bil, eller en ekstra bil, fordi at min den døde i sommer på McDonald's. Og ja, det er sgu lidt svært at få enderne til at nå sammen med kun én bil, som det er lige nu. Så ja, men det er lidt en nedgradering. Vi skal ud og kigge på en Fiat 500, eller et par stykker af dem, over i Jylland. Og ja, til de der ikke ved det, så kørte jeg også BMW før, ligesom den store bil vi har, også er en BMW. Så jeg synes det er lidt ærgerligt, at vi skal nedgradere så meget. Men ja, det er der ikke noget at gøre ved. Jeg gider ikke lægge en masse penge i at have bil nummer 2, når vi ved, at vi gerne vil ud og have en endnu større bil, i stedet for den, vi kører i nu på et tidspunkt, og så er det bare bedre at give penge ud der i stedet for. Er det ikke rigtigt? Det er der er mange biler. Det er måske den, der holder lidt her. det er nok de to. Ja. Det er der nok. Hvad der går til 25? Nå ja, den er lidt billigere. Eller var 37 med leveringsindplæsning? Nej, den ene stod til 32, tror jeg. Det var den der. Det kan være, det er en anden pris på bilbasen, så. Den der går 177. Ja, den her, den er der ikke noget, der er ikke noget skilt i. Det er bare noget billigt skrammel, de har. Hold kæft, det kan man godt mærke, det ikke er det samme som at køre i almindelig bil. Men ja, sådan er det. Det var nogen. De ser jo fine ud. Sådan en lille Fiat 500 er en meget sød lille tøsebil. Men hvis der skal være 1000 ting i vejen med dem, så er det bare ikke det. Så er det ikke det værd. Hvis du nu skulle vælge en bil nummer 2, hvad vil du så allerhelst have? Når du også skulle køre i den gang imellem. Ja, det ved jeg fandme ikke. Nok ikke en Fiat 500. Det er med, at det må ikke koste en skid, og det skal være billig afgift, og ja. Så er det generelt ikke noget for mig. Nej, men nu er vi sådan set også begge to allergladest for noget, der både kan køre hurtigt, og noget, der kan larme. Og noget, der har mange hestekræfter. Og det er bare alt det, Fiat 500 ikke er. Eller en Peugeot 107, eller Citroën, eller nogle af de der andre mikrobiler. Nej, men jeg er også ked af at holde dig vågen med mine alarmer. Det var ikke lige... Nej, det var ikke kun 3. Jeg har ikke holdt dig vågen i 3 timer til morgen. Nej, jeg synes 2. 2? Nå, det er kedeligt. Der er eddermame mange biler. Prosit. Så må vi jo prøve at kigge på de her 2. Mhm. Vil jeg ikke godt køre i sådan en lille en? Jo. Så en lille smart en. Sådan en rigtig dullebil. Ja, man skal jo høre om alt det der. Med hvad der er lavet og
dæk og... Ja, men umiddelbart så ser den jo... Skal vi bare tage den her med hjem? Det kunne jeg godt tænke mig. Så nu har vi været ude og kigge efter bil. Kasper er blevet stukket. Det er som det er. Jeg har købt en Fiat 500. Og den er lige her. Den er super lille fin. Den er grå, som I kan se her. Så det er bare sådan en lille fin bybil. Men jeg glæder mig til at prøve at få den på motorvejen og se, om det ikke kan noget. Det er selvfølgelig lidt noget andet end at køre BMW, men det er bare en lille ekstra bil. Så ja, nu vil vi køre hjem. Så er vi kommet hjem igen, og Fiaten er kommet i carporten. Den fylder ikke meget i sådan en dobbelt carport. Men sådan er det jo. Det er også kun en lille bil. Så men jeg tænkte, jeg kunne lige vise, hvordan den ser ud indvendigt også. Nå, nu vil jeg lige vise, hvordan den her lille bil, den ser ud indeni. Der er jo ikke super meget plads herinde i det hele taget. Men det er sådan en fin lille bil. Jeg ved, der er mange, der kommer alt muligt glimmer ting og sager på de her runde ringe. Og det tror jeg altså ikke, jeg kommer til. Det skal også stadigvæk være sådan, at Kasper har lyst til at køre i den en gang imellem. Så ja, men nu har jeg i hvert fald fået lov til lige at se den en gang. Den ser egentlig også rigtig pæn ud om bagpå, så ja, det. Jeg er glad for den indtil nu. Jeg er glad for, at vi har fået en ekstra bil, så det er absolut hovedsagen. Jo, det blev næste dag, før jeg fik tid til lige at lave en lille outro af den her lille video. Jeg sidder ude i bilen nu, og som man kan se, så er der altså ikke alverdens med plads. Men den ser fin ud. Det er bare sådan en lille fin bil. Så ja. Jeg håber, I har synes, det har været lige så hyggeligt at følge med, som det har været for mig og for Kasper at lave den her lille video. Jeg håber på, at jeg får tid til at lave nogle flere på et tidspunkt til jer, hvis I har lyst til at følge med. Så subscribe til kanalen her, og så tales vi ved og ses på et tidspunkt. Hej hej!